Hej og velkommen til den her video, hvor vi kigger nærmere på karakteristik af elektriske komponenter. Så først og fremmest skal vi have lidt styr på, hvad er karakteristik overhovedet for noget? Og hvad er elektriske komponenter overhovedet for noget? Det vi mener med karakteristik, det er, at vi skal kigge på spænding, og vi skal kigge på strømstyrken. Så vi kigger altså på en graf for spændingen som funktion af strømstyrken, hvor vi gerne vil måle spændingen i volt og strømstyrken i ampere. Godt, hvordan får vi frembragt sådan en graf? Jo, men vi skal i hvert fald kigge lidt på nogle af de forskellige elektriske komponenter, vi skal bruge her. Så den første elektriske komponent, vi vil kigge på, jamen det er noget, der skal give strøm ind i kredsløbet. Så det er det, vi kalder for en spændingskilde. Og det noterer altså på den her måde, hvor vi har vores ledning på hver side, og så har vi en pluspol og en minuspol. Og en spændingskilde, det er altså sådan en boks her, men det kan også komme i forskellige former. Vi har også en spændingskilde, der ser ud på den her måde, og vi har en anden spændingskilde, der ser ud på den her måde. Når vi så kigger på sådan en strømforsyning her, jamen så har den også sådan en knap, hvor man kan tænde og slukke for den. Hvis vi skal tegne det op grafisk, jamen så er det altså en kontakt, som ser ud på følgende måde. Kontakt. Så skal vi også have nogle modstande til vores kredsløb. Så en modstand, den kan grafisk tegne op på følgende måde. Lad os kigge lidt på, hvad for nogle modstande vi har. Så eksempelvis i sådan en boks her, der har vi en modstand, man kan se, at den kan forbindes. Og så står der endda hernede, hvor meget den er på. Den er på 470 ohm. Og modstanden kan blive meget, meget mindre. Så derfor så har jeg sådan en hel kasse med her, med forskellige modstande. Der har man sådan en lille modstand, der ser ud på den her måde. Så kan I se, at der er nogle forskellige farver på den her modstand. Og de her farver, de giver anledning til en eller anden bestemt type modstand. Så der er sådan nogle farvekodekort, som kan sige lidt om, hvor stor er modstanden. Så her er der eksempelvis to modstande, hvor I kan se, at farverne er lidt forskellige på de her to. En anden type modstand kan også være bare sådan en lampe her. Og typisk når vi har en lampe, så bruger vi også et andet symbol for den. Man kan også have såkaldte variable modstande, og her der har jeg taget to forskellige variable modstande med. Ved endnu en type modstand, der har jeg sådan en plade her med forskellige LED'er, som man også kan slå til. Og det der er vigtigt med LED'er, det er, at I kan se, at den er tegnet lidt som en pil, og det betyder, at strømmen den kun kan løbe igennem en retning af den her LED. Så nu har jeg tegnet sådan et lille kredsløb her, hvor vi har en spændingskilde sat fast til en modstand. Men straks så kommer vi også til at se, jamen, hvordan kan vi overhovedet måle spændingen og strømstyrken i det her kredsløb. Og der skal vi have fat i et multimeter. Så et multimeter det indeholder både det vi kalder for et amperemeter, voltmeter og ohmmeter. Så vi har A for amperemeter, V for voltmeter og ohm for ohmmeter. Så når jeg eksempelvis tager min spændingskilde her, jamen så vil man kunne se herover, at den siger, at den kan aflæse, hvor mange ampere der går igennem, og hvor mange volt der går igennem kredsløbet. Men den aflæsning er ikke helt til at stole på, så derfor vil vi gerne bruge vores multimeter i stedet for. Og vores multimeter kommer i lidt forskellige former. Den ser både på den her måde og på den her måde. Så nu vil jeg bare prøve at vise jer, hvordan vores multimeter det virker. Så først og fremmest så skal man herop i det ene hjørne, hvor vi har en tænd-sluk-knap. Så står der 0,00. Hvad vil vi gerne indstille på? Jamen hvis det er ohm, så har vi et ohmmeter. Hvis det er DCV, så står DC for jævnstrøm, og så er det et voltmeter. ACV, så er det vekselstrøm og et voltmeter. Hvis vi har ACA, så er det vekselstrøm, og så er det et amperemeter. DCA, jamen så er det jævnstrøm og et amperemeter. Når vi laver karakteristik her, så kigger vi kun på jævnstrøm. Så vi skal kun have det indstillet på DC, enten V eller A. Og man vil kunne se på det her multimeter, hvis vi er ved DCV, at der står 200 M, 220, 200 og 1000. Så længe der ikke står et lille bogstav bagefter, så måler den det bare i volt. Hvis jeg indstiller den på 200 M, så betyder det, at vi har millivolt. Så derfor så skal man lige gange med 10 minus tredje ved den aflæsning, der er her. På samme måde over ved ampere, der kan også stå 200, og så kan der stå et ny her. Det betyder altså, at vi måler i mikroampere, så skal man lige gange tallet, der står heroppe med 10 i minus 6. Okay, så hvorhenne skal vores multimeter være på vores tegning her? Jo, der skal vi have fat i Kirchhoffs lov. Den ene siger her, at summen af de forskellige strømstyrker, det skal være 0 ved hver forgrening. Så hvis vi har en strøm her, der deler sig på den her måde, jamen så må summen af de her to strømme være lige med den her. Når man laver den her sum, skal man tage højde for de fortegn, der kommer, alt efter om man går ind i knuden eller væk fra knuden.
Kirchhoffs anden lov siger, at hvis vi har et loop, jamen så skal spændingen rundt i det her loop være det samme. Så hvis vi har strømforsyning og en modstand, strømforsyning den tilfører strøm, og en modstand den tager strøm, skal det her tilsammen give 0. Og der skal vi igen tage hensyn til, om det er en strømforsyning, eller det er en modstand. Om det skal have et positivt fortegn eller et negativt fortegn. Okay, så hvad betyder det for vores kredsløb herover? Hvis vi tænker på vores amperemeter, så vil vi gerne måle den samme strømstyrke, som går igennem modstand. Jamen hvis der ikke er nogen forgreninger her, jamen så må det betyde, at strømmen det ene og det andet sted må være det samme. Så vi skal sørge for, at der ikke er nogen forgreninger. Jamen så betyder det, at amperemeteren skal sidde her, eller herover. Fordi nu er der ingen forgreninger. Det kalder vi, at vi sætter vores amperemeter i serieforbindelse. Vil det virke med vores voltmeter? Nok ikke, fordi vores voltmeter skal sørge for, at det skal være i et loop. Hvis jeg satte et voltmeter ind her, så vil jeg skulle lægge den til de andre forskellige komponenter. Så det vil ikke virke med vores voltmeter. I stedet for, hvis vi danner et andet loop rundt om den her, sådan så vi har et loop fra spændingskilden rundt her, jamen så vil det være det samme som loopet rundt her. Og derfor så må spændingen igennem modstanden være den samme, som vi kan aflæse på vores voltmeter. Så derfor skal et voltmeter sidde i det, vi kalder for en parallelforbindelse. Lad os kigge lidt på situationen, når vi sætter vores kredsløber. Så det vi skal bruge, det er, at vi har vores spændingskilde, vi har 2 multimeter, en modstand og så 5 ledninger. Der er også nogle ledninger, som har andre farver. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvilken farve I bruger som jeres ledning. Så hvis vi skal følge den tegning, vi har ved siden af os, jamen, hvordan skal vi så sætte det op? Vi skal have 2 ledninger, der går ind i spændingskilden til at starte med. Når man kigger på vores spændingskilde her, så har vi nogle forskellige indgange. Heroppe står der AC, det gider vi ikke at bruge. Det er vekselstrøm. Vi går over til DC, så vi skal have vores 2 ledninger ind i de her 2 indgange. Den ene ledning, den skal ind i vores modstand, og den anden ledning, den skal ind i vores amperemeter. Når man kigger på vores multimeter her, så er der nogle forskellige indgange. Vi har den, der hedder 20A, A, COM og V/O. Og det vi gerne vil sætte ind i altid, det er COM. Nu hvor det er et amperemeter, så kan vi enten vælge mellem 20A eller A. 20A, så har vi en rigtig høj strømstyrke, så vi skal bare have den ind i A her. Så nu har jeg sat den ind i COM med et stik mere, der går fra A og hen i modstanden, så er de her forbundet i en serieforbindelse, og så skulle vi have vores andet multimeter rundt i en parallel forbindelse. Og så sætter vi altså ind i COM og V. Som I kan se her på opstillingen, så har jeg mit amperemeter og mit voltmeter. Mit amperemeter har jeg sat på DCA, og så har jeg sat den på 2 lige nu, så vi starter højt. Sammen har jeg gjort med mit voltmeter, DCV og 1000. Så her på min spændingskilde har jeg sørget for at skrue helt ned, inden jeg tænder for den. Den knap heroppe, den er vi ligeglade med, fordi den siger bare noget om måleren her. Vi måler jo spænding og strømstyrken med de her 2. Nu er vi ved at være klar til at tænde for vores spændingskilde. Det gør vi herover ved kontakten. Så sker der ikke noget, og det er fordi vi ikke har sat nogen strøm på. Så derfor så skal vi skrue op for spændingen og for strømstyrken. Så vi skal lige skrue op for dem begge. Nu sætter jeg dem bare halvvejs. Hvad sker der så? Jo, man kan tydeligt se, at der kommer nogle aflæsninger her og her. Der er et minus. Hvad betyder minus, Simon? Når vi har et minus, så betyder det, at strømmen den løber en retning. Så derfor så kan vi sørge for, at hvis vi bytter op på vores ledninger, at det her minus det forsvinder. Så lad os prøve at gøre det. Jeg slukker for spændingskilden, inden jeg rører ved de elektriske komponenter. Og skruer ned her igen. Og vi er klar til at bytte om. Vi tænder for spændingskilden igen. Og skruer op. Og så får vi de samme tal, bare uden fortegn. Lige nu så kan vi se, at vores aflæsning ligger langt nede på de forskellige cifre. Så derfor så vil vi gerne lige skrue lidt op, indstille det sådan, så vi får flere cifre med. Så hvis vi eksempelvis ændrer på amperemeteret her, så kan I se, at den springer fra 0,025, fordi den bliver målt i ampere, til hvis jeg går herop, 25,2, og der står et M, så det er nu milliampere. Så lad os bare holde vores strømstyrke der. Spændingen, den står lige nu på 11, men lad os lige se, om vi ikke kan få det til at give nogle flere cifre, så vi streger lidt op her igen. Se, det er stadig volt, vi måler. Nu har vi bare 11,8 i stedet for. Så nu har jeg sat kredsløbet op med en lampe i stedet for, og sørg for, her der er det vigtigt, at man har skruet helt ned, så vil vi tænde for spændingskilden. Vi skal virkelig passe på med ikke at skrue for højt op, fordi så kan de her lamper godt springe. Vi skruer bare en lille smule op her, og der, så ser vi, at lampen den tænder. Til vores små modstande som den her, der har vi en anden boks, vi kan sætte dem fast i. Den ser ud på den her måde, så der er en indgang her og her, vi kan sætte dem i. Så nu har jeg opsat den i kredsløbet. Lad os igen prøve at tænde.
Og der kan man se, hvor vigtigt det er, at man lige sørger for at skrue ned for dem her. Den her gang er vi skruet helt ned herover, så lad os lige prøve at skrue en lille smule op. Så kan vi se, at vi får nogle forskellige aflæsninger, både på strømstyrken og på spænding. Vi har sådan en boks her med LED'er, og der skal man lige tænke over, hvordan man sætter kredsløb i stedet for, fordi her der har de faktisk allerede skrevet, hvorhen man skal sætte sit voltmeter i, og hvor man skal sætte sit amperemeter i, hvorhen man skal sætte sin spændingskilde i. Kredsløbet er nu blevet sat op. Vi kan se her, at vi har vores 2 ledninger, der går hen i plus minus herover. Vi har vores amperemeter, der sidder herover, og vi har vores voltmeter, der sidder herover. Så lad os prøve at tænde. Som man kan se nu, så er der gang i boksen, fordi den her den lyser. Men hvad nu hvis jeg havde byttet om på rækkefølgen her? Nu har jeg byttet om på rækkefølgen, så lyser den ikke. Og det er fordi vi har med dioder at gøre. Vi skal nu huske på, at de der dioder, det var noget med, at den havde en bestemt rækkefølge. Den lyser, så kan vi skrue op for den her LED-volt. Og så kan I se, at vi har en diode herover, der begynder at lyse. Vi kan også prøve at tage en anden diode. Den har en anden farve. Og ligeledes kan vi dreje rundt her og få en masse forskellige farver. Okay, så når I har sat jeres kredsløb op og begynder at kunne tage lidt data, jamen så vil I kigge på spændingen og strømstyrken. Så I udfylder sådan en tabel her, og hvad skriver sådan en tabel på? Jo, at man laver en graf. Og på den måde kan I begynde at få skabt jeres karakteristik. Så alt efter hvilken type af modstand I vælger at arbejde med, jamen så kan I kigge lidt på, hvordan det her kommer til at se ud. Og det kunne være, at grafen så ud på den her måde. Så kalder vi det for, at det er en såkaldt ohmsk modstand, fordi den opfylder Ohms lov. Men det kan også være, at den ser ud på andre måder. Så opgaven her, den er altså lagt lidt op til, at I kan være kreative med hvilken type modstand I gerne vil undersøge, og hvilken karakteristik I så får frem. Og så glæder jeg mig ellers rigtig meget til at se, hvad I finder frem til.